Jeg stiftede bekendtskab med Nordic Heat-undertøjet igennem mit arbejde inde i en grejbutik inde i København. Og da jeg bruger rigtig, rigtig mange timer på at fiske, både ved bredden som her, men også fra båd, og specielt om vinteren, hvor at de mange timer, det kan bare blive koldt, og det er næsten lige meget, hvad for noget tøj, man egentlig er på udover. Der synes jeg havde lyst til at prøve det, og anskaffede mig derfor faktisk et undertøjssæt, fordi at, det passede meget godt. Det var noget, der var let, og man stadig kunne bevæge sig i. Og man siger, det virker. Altså det gør, at jeg kan holde de ekstreme timer ud, selv på dage, hvor det er hård frost og det blæser. Der kan man lige give sig selv lidt varme i løbet af dagen. Og det samme med støvlevarmerne, altså sålerne, indlægssålerne, det er også super produkter, som begynder at fryse om tæerne. Tænder man for dem, ikke? Og så giver man blive et øjeblik, så har man varme igen. Altså det gør virkelig, at jeg kan koncentrere mig og fokusere på det vigtige, når det er, jeg er ude. Ikke? Og det er jo at sørge for, at alting er perfekt i jagten på de store fisk. Altså det vil sige, hvor jeg fisker henne og holder øje med, hvor fiskene er henne osv. Det gør, at jeg kan stå ude i al slags vejr. Altså, så det er virkelig noget, der gør en stor forskel for mig i hvert fald, og på alle de timer, som jeg bruger ude om vinteren. Ikke? Ja, Nordic Heat har jo et bredt sortiment af forskellige produkter, og hvad det hedder, blandt andet deres handsker, som man kan sige, i hvert fald for os, der er ude at fiske, der er det ikke altid det nemmeste med en fuldfingerhandske til dem, der eksempelvis er meget aktive med deres spindefiskeri osv. Men til gengæld så folk, der er ude at fiske fra båd og så videre, hvor man ikke skal stå og kaste hele tiden. Det er altså guld værd, når man sidder stille, at man kan få varme i hænderne også. Og selvfølgelig så selv undertøjet, det bruger jeg jo selv. Også helt fantastisk produkt. Rigtig god mobilitet, sidder godt, hæmmer ikke min bevægelse, gør også, at jeg ikke behøver så meget tøj på. Jeg bliver så tung, når man er ude og rundt omkring, jeg skal stå og kaste osv. Ja, så super produkter, hvad det hedder, der helt sikkert vil hjælpe rigtig mange, og specielt også til kystfiskeren. Når man tænker på, når man står ude i sin åndbare vaders, der har man virkelig mulighed for at få varme, uden at have rigtig mange lag på, og have god mobilitet ved de her produkter her. Batterierne kan jo altså også bruges som håndvarmer på dage, hvor det er, man lige har behov for at få lidt varme i fingrene i hvert fald. Så absolut noget, der kan anbefales.